lille Gexem Gaminger med en lille let's play med Rasmus Q, Benjamin, MC Gamer 369. Ja. Det der The Mac Gamer, det er faktisk meget bedre end det MC der. Men ja, ej, baby, stop med at tælle. Hvordan? Nej. Ja. Det er ikke fin indgang, jeg har fået lavet. Okay, ven. Eller jeg synes, det er den faktisk. Jeg synes, det er lige sådan noget. Ja, det er her, Jeg skal måske se G500 Gaming med makroer i hele. Der er faktisk også makroer i hvad skal jeg så? Skal jeg så bare bygge ud af sådan her, eller hvad? Og der, eller hvad? Nej. Hvordan er det? Ja. Så vokser de ned, og så kommer de til at se det. Skal det så bare være lineal og sådan noget? Nej. Det er kun have indgang, de skal man igennem de der dianer. Og sej. Men jeg har prøvet at se, om vi kan sætte det ned. Men jeg skal bare gøre sådan her på så. Jeg ved ikke, om jeg gør det her, det kommer bare lige blive ude, så skal jeg nok lige vise dig, hvordan man bare lige huske det. Ja, det skal nok fjerne det. Ja, jeg ved, hvor vi er den her. Så jeg skulle ind og fjerne det inden, eller? Så det er bare herovre på den side. Bare gå ind, sådan der. Så kan jeg bare sådan noget, så kan jeg bare lige ind. Nej, sådan der. Så kan vi sådan der. Så går jeg ned sådan her. Okay. Og så går jeg der til. Sådan der. Så kan vi sådan lige ind. Det er bare ikke så meget. Kan du lige sætte den væk der? Sådan. Nu må jeg gerne smage den. Du siger, at jeg skal stoppe med at smage. Ja. Og du er ikke meget. Hvad er det? Ja. Ja. Skal jeg så gå ned og smage noget? Ja, jeg ved det. Stop. Jeg smager bare lige resten. Er det ikke der? Nej. To mere op. Ja. Og så ved du, hvordan jeg skal smage den. Oh my god. Nå, jeg kom til at smage en for meget. Så det bliver lidt noget fisk. Sådan der. Så der du lige lineal eller hvad? Så er det sådan, at jeg ser fisk. Så er det ene side. Så. Du siger bare stop. Ja. Og så i næste. Ja. Så skal vi bare lige sætte det der tøj der igen. Så. Sådan. Hvilken notat skal vi så have? Det her også. Så bare vende os sådan her. Nej, jeg skal bare tage på det her der hækken rundt om huset. Nå ja. Det er højt. Og vi skal ikke snakke om, at jeg spiller med et handicap-robot. Nej, det skal ikke være længere ind. Ja. Og så laver vi huset der. Så der også lige er en lille have.
Så det vil sige, at huset det faktisk skal gå sådan her. Det er som der er 2-3 hver tid. Ja. I må undskylde, at jeg kan tage rum væk. Det er fordi, at jeg bruger min computer med i min lapper. Fordi at mig og en af mine kammerater, vi skal snakke sammen selvfølgelig. Og det bliver et monster fedt hus, vi vil lave her. Ja. Det lyder fedt. Den er bil, der lige kom. Ja, hvis jeg kunne høre den. Det skulle sådan en bil, min morfar, når man siger sådan. Det gør den faktisk. Det er sygt. Så jeg kan komme ud og se, hvad jeg kan lave herude. Så skal jeg ud. Han får gået op. Bakker op. Ja. Hvor kan lige lidt op? Nærmest en flav. Nå, vand. Op, fedt. Jeg skal lige have... sådan noget. Så laver jeg lige en ekstra ret her, hvor der skal være vand nedenunder. Så laver jeg bare første række. Så du laver en administration i. Nej, ja, så laver jeg det. Du starter med at lave administration, så laver jeg det her, hvor der skal være vand. Jamen, du kan lige så godt bare have, og der skal være vand, der skal der være 2. Jeg skal lige kun bruge en til sådan administration. Vi, som ret har sagt, sammen med mig og Morten Lav, vi gad heller ikke til at finde alt det her lavet til film her. Det tager alt for lang tid. Er det bare mig? Eller mønstre med i det her? Nej, det var for. Det er mig, der sørger for, at der er også til. Det er nemlig ikke mig, der ejer lægen eller støver. Jeg er bare støver. Og jeg får snart lavet en hamachi-shower. Så de så lige have hamachi først. Så det er ikke været for stoffer, eller så er det aften, jeg gør nu, at vi får det her ud. Ja. Så der med nu er jeg bare i gang med at sælge det til skole. Og bare rolig YouTube. Der er snart nogle flere vlogs ude. Ikke også? Ja. Kom på fandme igen. Skulle min morfar derude og køre rally? Nu må man sgu nok se. Se. Dem siger jeg tænker sådan noget, så kom det med. Det er en lærer som er, der hænger så ikke hurtigt med nogen. Hvor meget står der lige, du har liftet det ind? Og det er også. Sorry YouTube. Det var ikke min mening. Du kan så ikke åbne det til den. Den er jo. Ja. Ja. For eksempel før, at du joiner. Sorry. Jeg ved ikke helt, hvad der skete. Men rigtig godt af. DMC 884, den blærer altså også med, at han klikker med 2 fingre på én test, på grund af hans mus, den er så fucking stor. Og kig hen på mig lige nu, Mads. Sådan her. Det der, på grund af min mus, den er så lille, så kan jeg ikke gøre det. Nej, det er min ikke. Der var det, at jeg skal sætte mine fingre. Der er der plads til en her. Nå,
Det er fordi, det er lavet så